Hej og velkommen til Fix Me Friday. Fix Me Friday. Let me show you how her til morgen, da jeg stod i badet, der stod jeg og havde de her overvejelser. Okay, jeg skal ikke have noget undertøj på, der er alt for sexet, fordi det kunne godt blive ødelagt. Jeg skal ikke have strømper på, der laver mærker på læggene, fordi det ser virkelig grimt ud. Det nytter ikke noget, at jeg fjerner alt hård hud på min hæle, fordi så... Ja, det duer ikke. Jeg vil gerne have makeup på, fordi jeg vil også være pæn. Okay, kan du gætte, hvad jeg skal? Det kan du simpelthen ikke. Du kan simpelthen ikke gætte, hvad jeg skal. Du skal simpelthen med mig ned og have ordnet fødder. Og nu har du set mig i mere eller mindre afklædt tilstand et par gange, og jeg er jo ikke en blufærdig. Jo, det er jeg faktisk, men jeg kan godt, når jeg laver de her film, se bort fra min blufærdighed. Men er der noget, jeg skammer mig over, eller synes er pinligt, eller synes kan være klam, så er det fødder. Og jeg kan faktisk have vildt pæne fødder. Jeg kan også have virkelig klamme fødder. Jeg har gået i stiletter i 25 år. Og jeg er ikke let, vel? Jeg er jo ikke en sylfide. Så mine to små putelanker i størrelse 41, de har sgu haft det hårdt. Og det betyder, at de producerer sådan nogle små støttehjul af hård hud. Mine tørnegle, store tørnegle, er nikotingul. Og det her, det er simpelthen det pinligste, jeg har lavet endnu af film. Og jeg er lidt bange. Og netop som jeg optager det her, så beslutter jeg stadig ind i mit hoved. Det kunne jo også godt være, at jeg bare kunne lade være med at vise det pinligste. Og så bare sige, her er mine fødder med hård hud, og her er mine fødder bagefter, når de er færdige. Men det kommer jeg ikke til, fordi det er ikke fair, fordi jeg skal fandme lave det, så du forstår, hvad det vil sige at pleje sig selv, også når det er vinter. Fordi lige om lidt, det leger jeg i hvert fald, bliver det forår. Og hvis du går i gang nu med dine trætte, hårdhuds, tørre fødder og torturerede tånegle, så kan du faktisk nå at få rigtig, rigtig flotte fødder, inden det bliver forår, og vi skal være klar til at åbne sko. Så følg med, jeg er på vej til Belle Nature, og jeg er ved at dø af skam over, at du skal se mine fødder, men det bliver vi nødt til. Det her, det er paladset Belle Nature i Hellerup, hvor jeg kommer for... både ordnet mine hænder og mine fødder. Meget, meget fint nyt sted. For et halvt år siden, så gik min søde foddame Lene på pension. Så jeg simpelthen ikke kunne tage mig sammen. Og det går jo simpelthen ikke. Så i dag skal jeg være her hos Belle Nature og få ordnet mine fødder. Og det er længe ventet. Fordi at, jeg har faktisk ikke fået dem ordnet i nærmest et halvt år. Hvilket betyder, at de er virkelig klamme. Men det kan du se lige om lidt. Det kan godt være, at du synes, det er latterligt det her. Men det er værre end at være nøgen. Den der undertøjsguide, jeg lavede hos Anne Sack, det er ingenting. Det her, det er det værste. Der er ingen... nogensinde, der har set mine tånegle. De har været nikotingule i 20 år, og Maja, som sidder her bag ved mig, søde, søde Maja, har lige fortalt mig, hun har været på Bispebjerg, og hun har set meget værre tær end mine, og det lettede mig lidt, men nu skal jeg rette kameraet ned mod mine tær, og nu skal du for første gang, det er der en form for verdenspremiere, se mine klamme tær. Min pointe med det her er, at du skal se, hvordan det kan ende. På en time kan jeg ende med at få fødder at tørre vise, og det er derfor, vi er her i dag hos Belle Nature. Prøv lige at se min klamme hæle. Hvis jeg nogensinde møder dig på gaden, så må du ikke omtale min fødder. Nej, det skal vi ikke finde ud af. Nå, no, et fodbad. Ja. Og Maja, prøv lige her. Jeg voksede op i 70'erne og 80'erne, og min mor, hun tog altid fodbad. Mm-hmm. Hvor meget fodbad må man tage? Er der noget, man kan komme til at udtørre sine fødder? Altså, sørg for at vaske sine fødder rigtig grundigt, når man er i bad. Eventuelt lige tager en pimpsten. Ja. Og egentlig ikke sidder alt for meget i fodbad. Et par minutter max, hvis man endelig vil. Det her, det er også, altså, det her, det er jo et wellness sted, hvor man skal komme og få en rar og behagelig oplevelse. Så det kan være rigtig rart for vores kunder, hvis de har gået rundt med sko en hel dag, lige at føle, at de er frisket op. Men ellers lad være med at gøre det alt for meget. Ja.
Jeg gjorde det en gang om ugen med min mor, og hun gjorde det jo i bedste henseende, men det resulterede i, at jeg havde de tørreste fødder. Ja, den gang sad man jo med en sæbespående noget. Ja, og en metalfil, ja, ja. Der rigtig kunne stresse huden. Ja. Men det er der ikke nogen grund til. Okay, here we go. Det her, det er det mest personlige, jeg nogensinde har vist til mig selv. Jeg har aldrig vist nogen af mine kærester eller min eksmand min maltrakterede negle. Så langt går jeg, og det er simpelthen i ånden af, at vi simpelthen ikke skal tro, at alle andre end os selv er perfekte, fordi det driver os til vanvid. Det sidder vi også lige og snakker om nu. Hvad er skønhedsidealerne i dag, og hvem er det egentlig, der bestemmer, om vi er perfekte? Når jeg går herfra i dag, så ved jeg, at jeg føler mig 40% lækkere, end det jeg kom ind ad døren. Og det er jo et kæmpe plus, at jeg simpelthen kan mærke, at mine fødder er smukke og velplejede, og der er nogen, der har taget sig af dem, og jeg har gjort noget for mig selv. Det tror jeg vil slå sine folder hele vejen op igennem min krop, op til mit hoved. Og det er det, jeg står for. Det er simpelthen, at vi kan gøre nogle små ting for os selv i hverdagen, som så laver nogle bølger ud i vores liv, som betyder, at det hele bliver nemmere. Det var en lille tanke. Ja, nu er jeg altså stadigvæk kunne spille natur, og nu skal jeg simpelthen have en kropsmassage af... Hvad hedder du? Nush. Hun hedder Nush. Vi har lige snakket lidt. Nush, er du fra Thailand, Nush? Ja. Okay. Hun kan thai-massage. I like it. De der thai-piger, det skal du ikke tage fejl af. Meget små damer. Utrolig stærke. Og bare ligge her og slappe af. Og nu går hun gang med mine fødder dernede. Det er meget dejligt. Det der med at mærke bunden af sine fødder og sine lægmuskler og sine arme, det gør vi for lidt. Og det kan være 10 kopper kaffe, tror jeg. Måske 15 kopper kaffe. Prisen for det, eller en dum bluse, du får købt på udsalg, du aldrig får brugt. Det er godt givet ud at gøre noget for sig selv, fordi så kommer du tilbage ind i dig selv og mærker, hvor du er, hvor dine grænser er, hvad du har lyst til, hvad du ikke har lyst til. Og når man er der, så er man også bedre til at sige det til andre. Og så bliver hverdagen og livet bare federe. Nu slukker jeg, og så vil jeg nyde min massage. Okay, det her det bliver du simpelthen nødt til at se, fordi det er nok den vildeste stretching af hver evig eneste lille finger. Og det er jo så rart. Altså... Hvor tit får man bukket sin finger den anden vej? Vi bager, og vi holder om ting, og det er jo den modsatte bevægelse af det her. Så når hun masserer det her, ikke, så er jeg i himlen. Mine hænder og mine fødder er altid super trætte. Mine hænder ved vi godt, hvorfor. Nej, mine fødder ved vi godt, hvorfor, fordi jeg går i høje hæle. Men det her er jo helt fortryllende. Altså, jeg kunne finde... Det gør også vildt nas, men det er virkelig rart. Det er som om ens hænder tænker, hurra, endelig. Så er jeg igennem det. Maja har simpelthen... Altså hun har gjort mig længere, tyndere og pænere. Jeg har også været inde og få massage, som du ved. Altså sådan en par timer, hvor man plejer sig selv. Det gør noget dybt ind i sjælen på mig. Og nu viser jeg dig min klamme negle, og det var så skamfuldt. Nu har hun knoklet med dem, og nu skal du bare se noget pænt. Det der fnuller, du kan se, der sidder her, det er rester af salt eller sukkerkorn fra papaya. For den der papaya scrub, det skal du ikke tænke på. Men se nu her. Prøv nu at se her. Bløde, nussede, helt bløde fødder. Prøv at se, hvor pænt. Forestil dig mig i mine stiletter lige om lidt. Og du kan lige så godt komme i gang nu. Se, nu får du lige hælen her, fordi det var den, du så før, hvor klam den var. Meget stolt af mig selv. Fix me Friday er færdig. Den bliver lang, det kan jeg godt regne ud. Men selvforkælelse, det er så vigtigt. Og du skal starte nu. Det er nu i januar. Hvis du sidder derhjemme med klamme fødder, så skal du i gang nu. For man kan ikke bare skære al hård hud af på en gang. Så skynd dig at kigge forbi Belle Nature, eller hvor du nu indgår ned og får lavet negle og bliver nusset og pudset. Det her er et helt univers af selvforkælelse, som jeg på det varmeste kan anbefale. Jeg skriver lige adressen her nedenunder. Og så se at komme i gang med plej dig selv, så du snart er klar til bare fødder i stiletter.
Fix Me Friday. Tak for i dag. Ha' det godt. Fix Me Friday.